Man kan nemt falde i den fælde, der hedder, kan vi overhovedet gøre noget for at ændre noget på det her? Og det er jo rigtig svært at tale om regler, når man taler om krig. Men der er jo regler i en krig, og hvordan man behandler krigsfanger, og hvordan man behandler civilbefolkningen. Og jeg tror, man er nødt til at italesætte igen. Gør hele verden opmærksom på, at den vej, man er på vej ud af her, det er simpelthen katastrofalt. Ingen respekt for mennesker, ingen respekt for regler, ingen respekt for noget som helst. Og det er jo forfærdeligt. Så jeg tror, en italesættelse, en genoptagen af, hvordan behandler man hinanden, selvom det er krig, bliver man nødt til simpelthen. Og tale med de parter, der er i en krig.